Okay, så det hele starter 1. juni 2023. Jeg sidder simpelthen og ser YouTube. En eller anden mand, der løber. Og får så en idé. Kunne det ikke være sjovt at se, om jeg også skulle træne op til at løbe et halvmarathon? Ikke helmarathon, halvmarathon. Her er mig, der tænker. Og er færdig med at tænke. Og bestiller billetten. Simpelthen. Spontant og godt. Er det ikke det, man siger? Okay, så det løb, jeg lige har tilmeldt mig, er den 17. september 2023. Hvilket vil sige, at jeg alligevel har omkring 3 måneder til at træne op på. Og hvilken bedre måde at starte på, end at tage på Roskilde Festival og ødelægge sin grundform fuldstændig. Ja, yeah, that's how I started. Så det var bare op på cyklen, da jeg kom hjem. Drømme med at cykle. Nu skal vi løbe første løb. 4 kilometer. Her er en masse super akavede videoer af mig, der løber. Så nyd det. Ja. Så gik mine billige løbesko fra Adidas sko i stykker. Ja, så jeg tog en tur til Aarhus, hvor jeg har fået et gavekort til løberen. Og fået de her fantastic nye sko, Brooks. Så er jeg blevet færdig med første long run med mine nye sko, Brooks. Nej, se lige mit fancy løbeur. Wow. Kiosk kilometers vandresur. Her er mig om morgenen, inden jeg skulle ud og løbe 18 kilometer. Det var hårdt, men lækkert med en solid morgenmad til at starte på. Så jeg er done med 18. Det var hårdt. Og i dag er der en uge til, og der skal løbe halvmaraton. Nu skal jeg til at løbe den næste tur, en halvmaraton. Cheers. Så er det brudtid til mig. Wish me luck. Okay, klokken den er 10. Og i morgen efter skole, kan vi have siddet til København. Så er vi på vej til København. Yay! Storebæltsbroen. I dag skal jeg, eller i morgen skal jeg, ud og løbe halvmaraton. Oh my god. Så i dag er preparing day. Jeg skal mødes med en veninde, og så skal jeg drikke vand og spise mad. Let's go. Det er vildt. Altså dagen inden halvmaraton for mig var basically bare at drikke vand og ja, elektrolytter og spise mad. Ja. Jeg lige flytter right der. Hej far. Hvad har du lige gjort? Jamen, jeg synes ikke, du kan gøre det her alene. Jeg synes, det er mytisk, at vi to skal gøre det her sammen. Så derfor så har jeg meldt mig på lotbanen og løber et halvmaraton i morgen. Yay! Okay, så nu er jeg på vej til Indre København, Østerbro. Hen mit startnummer. Nu er jeg simpelthen Let's go. Hej I to. Hej, jeg er Assas veninde fra efterskolen. I dag er vi i Copenhagen. Assa, ja, du er sgu da halvt. Assa er ikke en rigtig københavner, så hun har ikke sin cykel med. Det er virkelig kikset. Nu cykler jeg væk, så det kan lige. Ja, og vi laver en pølse. Hvem der kommer først hjem til I to? Jeg tager op, når du cykler. 3, 2, 1, go! Så er jeg ved Copenhagen Half Expo. Så far, velkommen. Nej, jeg er stadig. Det er bare sådan et stort salgsmangel. Så har vi fået vores... Ja, jeg har fået vores stående nu. So exciting. Så har jeg fået sådan en flot pose her. You got it? Yay! Det er meget kendt kaldet flået tomat.
Godnat. Sov godt. Vi ses til Copenhagen. Godmorgen. Fuck. Så er det i dag, det sker. Så er det morgenmad. Verdens bedste nyhed. Chemical reaction. Elektrolytter. Yay! Så er vi i S-tog. Ready to go. Yeah. Anne og Asta. Anne og Asta. Prøv lige, hvad ni... Forward or braiding bike. Race start 11:15. Go to your start group. Please go to your start group. Det er også simpelthen. Ej. Her. Og det går altså rasende stærkt. Starten går jeg om 3 minutter, far. Vi står med 1,40 ballongerne. Det er, som det skal være. 27.000. 27.000 mennesker. Og jeg selv opmærksom på, hvor er det. Vi ses ud på ruten. På et eller andet tidspunkt. Det bliver skide godt. Det er sidste kloge ord, altså, der kommer nu. Serious. Så er vi i gang. Starten er gået. Nu går vi. Boom. No. Running experience. Jeg siger over at starte her. Så er vi i gang. Det er alt for fedt. Der. Okay, vi er på Østerbro. Gammel habitat. Vi løber 10,5, vi er halvvejs. Woo! Og det hele er okay. Det er jo hårdt lige nu. Ja, not much. Okay, jeg var ret presset på det tidspunkt. Jeg kan godt afsløre. Det var ikke så sjovt. Red Bull. Vi løber ind over Red Bull skilt nu. Og skår, hun er så sej. Kommentar her på 20. Er det fedt? Vi er næsten i mål. Nyder du det? Jeg skal tisse. Fedt. Far Korsgaard på vej ind mod opløsningsstrækningen sammen med far Korsgaard. Er man stolt? Jeg er sådan rimelig meget. Hun er der. Ja, det er fedt. Og deroppe kan vi se målstregen. Asta Korsgaard Rask. Og vej til sit første halvmarathon. Okay, så er vi færdige. Vi skal lige se, hvad vores officielle tid var, men jeg kom ikke under 1,50, tror jeg. Jeg kom under 2. Ja, men det var 25 grader, og det var, altså, jeg har aldrig haft det så varmt i mit liv. Vildt. Okay, tiden var 1,53. Kan du godt kunne se det? Jamen, det kom på min besked. Okay. Det er okay for første halvmarathon. Det er så flot. Men jeg vil gerne have været på 1,40. Men det er næste gang, så er det forhåbentlig ikke 25 grader. Det var vores medalje. Yeah. Og lige hældt vand over os selv, det var også dejligt. Det er lige, så solen er med, så man kan se den. Med over for dig. My legs are shaking. Der er gifler. I repeat, der er gifler. Bedste gift i mit liv. Mm. Man kan få en pakke gifler. I repeat, en pakke gifler. Vi får alt. Vi har også fået bananer. Det er så luksus. Hvad siger du? Du løb dit halvmarathon uden optræning. Dankelot. Og jeg løb det med optræning. Jeg synes, det var fucking hårdt. Det var en par datter-tur, der jeg har aldrig haft det så varmt i mit liv, men... Det er mandet hours. Sub 2 hours. Jeg er lidt lykkelig lige nu. Ej, det var også lidt blandt. Jo, det var en blanding af engelsk og dansk. Sub 2 hours. Stop. Nu stopper du. Bare flora og is.